Gladsaxedagen ruller for fulde blæs stadig. I kan høre musikken i baggrunden, og vi står med dig, Rikke. Du er fritidskonsulent. Hedder det det? Ja, det er rigtigt. Hvad er det for dem, der ikke lige kender dig? Sådan? Jamen, jeg står for en masse omkring kultur- og fritidslivet her i kommunen, og rigtig meget omkring foreningerne, og så blandt andet Gladsaxedagen. Og der er det jo rigtig meget foreningerne, der er her med til at gøre det til en kæmpe stor dag, ikke? Hvad er din reaktion på dagen? Hvordan har det været? Men det er bare klappet og kørt. Alle har været glade. Godt vejr, masser af besøgende, og det har været rigtig fint. Det går virkelig godt i dag. Hvor mange år har du stået for det? Jamen, jeg tror, jeg har været ansat i 12 år, så jeg har i hvert fald været med til at arrangere Gladsaxedagen i alle de år. Er der sket en udvikling i Gladsaxedagen, når det har været igennem så mange år, at du har været med til det? Ja, det er bare blevet større og større for hvert år. Så jeg tror, det er måske 5 år siden, vi første gang lukkede Søber Hovedgade af. Og det har vi jo så holdt fast ved siden og involveret eller fået bygget ud til hele parken og bibliotekshaven. Og så området er blevet større, og der er kommet flere aktiviteter. Så jo, jeg synes, der er sket meget hen over årene. Hvis man er en ny forening, der ikke har været med før, man godt kunne tænke sig det, kan man så ansøge om det, og hvordan skal man gøre? Ja, vi skriver ud til alle foreninger i kommunen i februar måned eller sådan noget, og så kan alle dem, der er interesseret, tilmelde sig og være med på Gladsaxedagen. Så det skal man bare sørge for at holde sig til, og så kan alle være med. Er der noget forløb her, du skal se noget underholdning i aften, eller hvordan? Hvad står det på programmet på for dig nu? Jamen altså, jeg skal selvfølgelig have Rasmus Walter her lidt senere, og så skal jeg også hen til en madbod og købe noget god mad og smage på det, der jeg ikke rigtig har haft tid til endnu. Så jeg ser frem til bare sådan at skulle hygge mig her hen over aftenen. Tak fordi du ville være med, Rikke.